Hermads kulinariske ekskursion til Lissabon tjekker her ind i Hamburgs lufthavn. Vi er her under indflyvning over Lissabon. Vi havde fra Danmark bestilt middag i restaurant Casa do Aliento, hvilken vi indtog efter indkvartering på Hotel Principe. Silvia Schirmacher fra den portugisiske ambassade i København havde hjulpet os med bestillingen, en dejlig kalvesnitzel. Dagen efter er vores mål en sporvognstur gennem det mauriske middelalderkvarter til endestationen Prazeres, her på vej ned ad Liberdade. Dagens frokostmødested var restaurant Bacchus, som viste sig at være lukket. I stedet fandt vi en spændende ny brasserie Merci med speciale i japanske fiskeretter. Efter frokost satte Rikke og jeg kursen ned mod Praça do Comércio, hvor vi helt tilfældigt mødte Hans Peter Holberg med svigersøn. Hans Peter havde hjulpet os med adskillige gode restaurantanbefalinger. Efter dagens travtur skal vi op og nyde hotellets senge og et enkelt glas, før vi vælger aftenens spisested. Spisestedet blev en udmærket jødisk restaurant tæt ved hotellet. Næste morgen, tirsdag den 30. september, nydes hotellets morgenbuffet inden denne dags udflugt. Målet for udflugten er Castello de San Jorge. Vi venter her på metroen ved San Sebastião. Castello de San Jorge, Lissabons ældste bygningsværk. Det er ikke nødvendigt at beskrive udsigten. Selvfølgelig sluttes rundvisningen på borgen af med et glas fadøl, inden det er muligt at fortsætte. Fra borgen vandrer vi ned igennem det mauriske maleriske kvarter, og undervejs støder vi på dette kitsch. Hver dag sit frokostmødested. I dag var det en meget lille, jævn restaurant, Tas Cardoso, i Rua de Século. Da der ikke var plads, da vi kom, måtte vi vente og nød i ventetiden et koldt glas. Det viste sig at være et ualmindeligt godt køkken, anbefalet af Hans Peter Holberg.
Efter denne frokost ramte vi på vores vej ned mod centrum et udkigspunkt tæt ved den skæve sporvogn og lige ud for Portvinsinstituttet. Den skæve sporvogn på vej ned mod centrum. Indgangen til markedet Mercado de Ribera, som var første stop på onsdagens udflugt. Næste stop, Hieronymus-klosteret. Klosterkirken med blandt andet søfareren Magellans sarkofag. Og ned mod floden så vi søfartsmonumentet, hvor nogle sydamerikanere spillede og solgte CD'er og fløjter. Længere ude så vi Torre de Belém, som desværre var lukket på grund af strejke. Om aftenen havde vi fælles middag på en brasiliansk restaurant, hvor de serverede et orgie af kød. Dagen efter om torsdagen tog Rikke en slapper hos en damefrisør. Her ses resultatet af frisørens arbejde. Om eftermiddagen besøgte vi Gulbenkian-stiftelsen, et kunstmuseum, som er et must, når man er i Lissabon. Senere samme dag tog jeg alene op til Portvinsinstituttet, som ligger lige foran de to elskende. Selvom de kunne servere et utal af mærker og årgange, var Portvinsinstituttet en jævn, trist affære. Om aftenen tog nogle af os til tyrefægtning. Det var årets sidste tyrefægtning, og derfor blev det til en større festivitas. Fredag tog Rikke og jeg med bus ud til Expo 98 og kom igennem forstadskvarteret. Expo 98 er en super moderne bydel. Her står vi ud for verdens anden største akvarium. På vej hjem igen, men denne gang med metroen. Afslutningsmiddagen var bestilt på restaurant Antonio Clara, som ligger i gåafstand fra hotellet. Og med denne dessert slutter rejsen til Lissabon.